Velkommen tilbage. I dag vil jeg vise jer mit redstone hus. Jeg kun arbejder på det en dag, så I skal ikke bedømme mig. Okay, her er det første. En skraldespand. Så hvis jeg for eksempel sletter den og den, står her og kigger, flyver den op ind i lavaet. Det er den allerførste ting. Den anden ting er et hemmeligt rum bag den her. Jeg skal lige finde det. Så man åbner en falsk kiste, så åbner den det der, og så kan man bare alt muligt. Belysning. Luk døren. Åbn igen. Luk. Her er trapper. Når jeg skal op til det her. Der er seng, lys og en creeper. Spisebord og det hele. Så går jeg ned. Som om der er noget her. Så klikker der. Så kommer jeg i næste rum. Så kan jeg komme tilbage. Lys igen. Garagedør. Klikker. Så åbner den. Og så hvis jeg vil ind eller lukke, klikker på den her. Ups. Og så klikker jeg igen, hvis jeg godt vil åbne den. Lukker den igen. Og her er et andet rum. Her er en storage. Jeg er ikke færdig med den, men her er for eksempel sten. Men det er også noget andet, hvis jeg klikker på. Det her er en kode, som jeg selv har lavet. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 12. Så burde den åbne en dør her, og så kan der være alt muligt shit herinde, ikke? Og så for at lukke den igen, skal jeg bare klikke på info, tilfældigt også udsætter den. Og så er der bare en sofa og nogle trapper ned. Så mange monster her nu, mand. Ja, det er det første jeg har lavet. Jeg holder en redstone/piston konkurrence på en server, men det er kun mine venner. Så bare for sjov. Så lad os kigge på det andres hus. Okay, her står det. Redstone/piston tournament slutter 1. februar. Spørg Iron/Tankland 45. Byg hus i nærhed af de her huse. Ja, de her. Min ven, han er ikke gået på i lang tid. Og med det mener jeg en dag. Så jeg ved ikke, hvad der bygger, men det ser mærkeligt ud. Og ja, det er min ven, han er lige oppe på. Han skulle gå. Et lys. Lys og loft. Hvad er det? Kopier det, jeg har lavet. Og så går jeg her nu. Han har bedt mig om at lave den der til ham, så ja, jeg har lavet den til ham, og han skylder mig slik. Og her er det. Armor ting. Og her er et andet hus. Jeg ved ikke hvad det er, men det ligner et hus. Så kan man komme ind. Siger bare at det er ikke mit. Ja, der. Garage der. Gå ind. Tryk for at komme ned til kælder. Trapper. Tryk for sofa eller kiste, ovne og arbejdsbord.
så han ikke bygger mere. Jeg kan også lige vise jer mit gamle redstone hus. Jeg bruger det ikke så meget mere. Eller der er næsten intet redstone i. Men jeg har bare bygget et bedre hus, sådan, hvor der er meget mere redstone. Sådan. Det er sådan et hus. Pool. Ja. Så er der rum. Det her så, hvis man vil op igen. Og her bor en af mine venner og min lillebror. Jeg ved ikke hvad det er. Men og hvad fanden. Hvad fanden er det? Nå. Tryk for at lukke. Tryk for lampe. Ja, den virker jo ikke engang. Tryk her for sofa. Ja, jeg tror det var det. Vent ved det. Tryk for... Ja. Nå. Åbne. Og så er der en ting til, som jeg godt vil vise jer, inden jeg slutter af. Jeg laver flere afsnit, så... Her er bare en eller anden ting. Jeg kan ikke huske, hvad navnet hedder, men en eller anden ting. Sådan. Så hvis jeg klikker på den her knap, så åbner den så. Kan man komme noget til hemmeligt rum. Og så klikker igen, så lukker den. Og så kommer det igen. Og når jeg så har jeg også en minestation. Eller en togstation. Det var det der. Okay. Man vælger en station, men den er ikke helt færdig, så jeg skal bygge meget mere. Bare sådan, hvor man kommer tilbage her. Det er for eksempel station 7. Så gør den klar. Kommer herhen. Så kommer en minevogn ned. Og så kører man. Så kører man. Og der er 3 af de der minevogne. Stiger man af her. Klik på den. Så vil den komme op her igen. Ja, det var det for i dag. Subscribe for mere. Se.